Saksamme. Velkommen til Fredensvang og Bane 1, hvor vi i dag skal se en reserveligakamp mellem AGF og FC Midtjylland. Spillet er sat i gang, og lad os starte lige med at gennemgå hjemmeholdet i dag, nemlig AGF's hold. På mål har vi Daniel Gadegaard, og så har vi Jesper Julesgaard, Thomas TK og Alexander Munksgaard i forsvaret. Og på midtbanen i dag stiller vi med Alex Gørsbak, Milan Jevtovic, Zach Duncan, Frederik Brandhoff og Jakob Andersen. Og så forrest i dag har vi Gift Links og Søren Tingsted i en 3-5-2. Hos FC Midtjylland, ja, der er der mange velkendte navne fra Superligaen. Vi kommer ikke til at komme ind på alle FC Midtjylland-spillerne i dag, og I vil nok også opdage undervejs, hvis I lytter med ud fra Herning, at det her det er en produktion, som kommer til at handle om AGF primært. Men vi kan da nævne navne som Michael Andersen og Henrik Dalsgaard, der er med i dag, Pione Sisto, Daniel Høgh,
Juninho og andre velkendte navne, der er med for FC Midtjylland. Spillere, der har været ude enten med corona eller karantæne, er nu altså tilbage for FC Midtjylland, og de får også nogle kampminutter i dag. Det er første kamp i denne sæsons reserveliga, som har ligget stille i over et år på grund af corona. Og vi starter altså hjemme i dag med en kamp mod FC Midtjylland. Og Jesper Julesgaard er der i dag anfører. Spiller i venstrekanten i vores tremandsforsvar. Mens unge Thomas TK, som jo er kommet ind i Superliga-truppen for alvor her i sommerferien, spiller på midten, og så har vi Munchsgaard ude på højre kanten. Umiddelbart ser det dog ud, som om måske Jakob Andersen spiller lidt længere nede end Munchsgaard. Det ser vi, som kampen udvikler sig. Det er Midtjylland på bolden. Henrik Dalsgaard fører den op. Jesper Julesgaard presser godt der, men frispark til gæsterne. På en regnværsvåd dag spiller vi reserveliga. Det har regnet faktisk ret meget op til kampen, men nu er det stillet af. Det betyder, at bane 1 er dejlig våd og hurtig til kampen. Gæsterne, der bygger op. Pione Sisto. Godt arbejde af Arne, men frispark også. Brandhoff op og presse bolden. Frederik Brandhoff, der jo i går fik sin debut for AGF Superliga-hold i vores kamp hjemme mod FC København. Lidt trist nederlag for ham i det, vi jo tabte, men Brandhoff har ikke fået spilletid, siden han kom til AGF fra Viborg på grund af en skade, men altså har nu minutter. Nu skal vi se muligheden her. Det er netop Brandhoff, der forsøger sig. Men blokeret. Altså Brandhoff, debut i går, og så nu reserveliga i dag. Og ellers er det jo primært spillere, som enten var på bænken i går eller uden for truppen, som får spilletid i dag. Det har været lidt en udfordring for alle hold, jo ikke kun også her i AGF, at få reserverne i gang, få kampminutter i benene på dem, når den her reserveliga har ligget stille. Man har forsøgt sig nogle gange med træningskampe osv., men vi har haft en lang periode, hvor reserverne ikke har kunne få kamptræning i benene. Det kan vi altså nu igen, hvor reserveligaen er gået i gang. Og vi i dag altså starter med FC Midtjylland. Udover det, vi ser at spille nu her, jamen, så har vi også en bænk, der består af U19-spillere alle sammen. Det er Jonathan Hytters, Magnus Isager, Mathias Sauer, Elias Jønsson, Asger Bæk og Faisal Halimi, der sidder ude på bænken i dag. Under ledelse af assistenttræner Morten Carlsen og Dave Reddington. Så er mulighed her for Gift Links. Han bliver presset ud med en indkast til AGF. Tilbage til Gadegaard, som nu også er en af de målmænd, der kan få noget kamptræning på seniorniveau. Vores reservemålmand, som også sad på bænken i går, spiller jo ikke rigtigt for U19 mere, efter han er blevet fast del af Superliga-truppen. I stedet for Jonathan Hytters, der står på mål for U19, som sidder ude på bænken i dag. Ja, det ser ud som om, at vi spiller med Jakob Andersen lidt længere ned end Alexander Munchsgaard i den her 3-5-2 eller 5-3-2 system, om man vil. Munchsgaard, der også var ude af truppen i går, men nu altså får kamptræning, og her forsøger sig at skabe plads til et indlæg med Gift Links, men FC Midtjylland får afværet. TK kommer godt op. Aarhusiansk indkast.
her, mens regnen er startet igen. Det føles lidt som om, at det har regnet siden kampen sluttede i går i Sears Park, hvor himlen åbnede sig over Kongelunden, og så har det nærmest regnet lige siden i Aarhus. Det regner også nu over Fredensvang. Så FC Midtjylland ved at slippe igennem her. Og Jevtovic arbejder defensivt med en lavere frispark. Sidst du på bolden. Og det er altså nogle spændende navne, som Midtjylland har med i dag, normalt fra A-truppen, men som jo er ude af forskellige årsager. Andersen for eksempel, Dalsgaard, Daniel Høgh også ind i Midtjyllands forsvar, får bolden der. Kærkommen kamptræning for dem også, efter coronapause og karantæne. Og Gøsbæk får bolden ud til Midtjylland indkast. Godt arbejde af Zach Duncan. Udmærket arbejde af vores unge australier, der er kommet tilbage efter sin langvarige knæskade. Men bolden igen på FC Midtjylland fødder. Gøsbæk får ikke ramt på bolden. Det giver en mulighed for Midtjylland. Indlæg kommer der. TK kommer først på bolden. Godt forsvarsspil af vores unge fyrtårn ind i midterforsvaret. Midtjylland har fået færden af noget nu. Presser os lidt vel tilbage. Så er der offside der. Men ej, det dømmes ikke. Det ligner offside lige meget. Målspark til Gadegaard, der kan sætte spillet i gang igen. Mens regn tager til. Jeg håber, at spilleren har fået de lange knopper på her. Og det bliver en våd bane 1 i dag. Kip links. Andersen. Det er offside på Munchsgaard, der er ellers udmærket det. Andersen, som jo fik debut i foråret mod netop FC Midtjylland på udebane i Herning. Debut til ham og Mathias Sauer i en svær udekamp der. Hvor også TK spillede i forsvaret den kamp der. Mange unge AGF-spillere på banen der. Jeg skal beklage, hvis der er sådan lidt trommelyd i baggrunden. Det er, fordi vi heldigvis står under tag. Fordi det rent ud sagt pisser ned over Fredensvang lige nu. Men det må I altså leve med. Alternativet det er, at vi ikke kan sende, når jeg bliver våd. Nå, der var frispark til FC Midtjylland, det mener. Hverken Jevtovic eller Gøsbæk var helt retfærdigt. Og det får linjedommerne at vide. Der er aggressiv start fra Jevtovic i dag. Han har også noget at bevise, serberen. Kniber lidt med spilletid. Det vil han selvfølgelig gerne have. Det har han mulighed for at vise, han skal have i dag. Langbold fra Midtjylland. Den mister TK og mulighed til FC Midtjylland. Og scoring. FC Nødman bringer sig foran 1-0 efter en misset clearing. Ærgerligt, den skulle ellers bare clears den der, men den glider igennem. Og FC Midtjylland altså bringer sig på 1-0 her i reserveligakampen på Fredensvang. Vi må videre igen. Der er ikke andet for. Ah,
skidtbold for Julesgaard. Hans flødefod svigter ham i det våde vejr. Julesgaard, der altså normalt har så mange gode skift. Og der er mulighed der for Tingsted til at komme frem til noget spændende. Ud til Gøsbæk. Og Gøsbæk tilbage til Julesgaard. Igen en kikset aflevering fra Julesgaard, der bringer FC Midtjylland en omstillingsmulighed. Skal vi passe på, og skal vi hurtigt komme bagud 2-0. Og hjørnespark til midtjyderne. Jamen, det er voldsomt det vejr, der kommer ned nu over Frederiksvang. Lad os ikke håbe, at der begynder at komme tordenvejr og den slags, for så siger reglerne jo, at så er det med at afbryde kampen. Men lige nu er det altså bare vand i store mængder, der kommer ned. Der kommer også en bold ned der i det lille felt ved Daniel Gadegaard, men vi får clearet. Og faren drevet over for den her gang. Arbejder Duncan Brandhoff på bolden. Jeftovic. Men igen, en skidt aflevering. Vi skal have lidt bedre med afleveringerne her på den hurtige bane, hvis vi skal have skabt nogle muligheder offensivt. Arbejder Duncan råber bolden. Så skal vi holde tempoet op. Munksgaard kommer med i vores højre side. Tingsted, fin ting med sin venstre fod. Han kan komme ind til afslutning. Så han Tingsted afslutter, men overmål. Udmærket idé, forsøger at placere bolden i det lange hjørne, men den ender op på tennisbanerne. Heldigvis for FC målmanden skal han ikke selv hente den. Der ligger en ekstra bold klar. Til jer, der lige har tændt for signalet her, så ser I på en reserveligakamp. AGF mod FC Midtjylland fra Frederiksvangs bane 1. Vi nærmer os det første kvarter, og AGF bagud 1-0. På en regnværsdag. Meget regnvær, der nu kommer ned over spillerne. Der kom Gøsbæk imellem. God bold til Gif Links. Så skal der løbes Links, men han kommer ikke foran. Og FC Midtjylland kan bygge op igen. Ikke Midtjylland, der er travlt nu i hvert fald. Scorer som sagt for lidt siden. Forsøger de. Godt arbejde af Tingsted. Godt arbejde der, Gif Links, men bolden fortsat på FC Midtjylland fødder. Henrik Dalsgaard. Så er det Tingsted, der opfanger bolden der fra TK. Men han er omringet af masser af FC Midtjylland-spillere. Det
faktisk. Vi har svært lige at få lagt de gode offensive afleveringer, der kan skabe nogle situationer. Det er altså også et rutineret forsvar, FC Midtjylland stiller op med i dag. Kom i menneskehænder virkelig. Igen en dyb bold, som ved scoringen med Julesgaard herude. Og får klider bolden til FC Midtjylland indkast. Sisto Andersen. Det der løb dybt. Gøs backbone der, og Gadegaard kan tage den af. Julesgaard leder efter muligheden for en aflevering. Vi bygger op. Munchsgaard må kaste tilbage til TK. Nyt indkast til AGF. Munchsgaard igen ud og tager den. Jotovic tilbyder sig, men jo, den når Munchsgaard får fat i, og frispark. Udmærket sted frispark til AGF. Høje TK søger op i feltet. Ikke fordi det vrimler med høje, hovedstødstærke spillere, men han er i hvert fald en af dem. Julesgaard også derop. Mange mand samlet omkring halvcirklen ved FC Midtjylland-feltet. Jotovic, Gøsbæk ved bolden. Det er Gøsbæk ind over. Og han søger efter TK netop. Munchsgaard. Gif links. Sender bolden ind over. Igen TK, men lige over FC Midtjylland-målet. Udmærket sekvens af hjemmeholdet. Den kommer næsten for lavt for Gif links, for TK ikke får ordentlig kraft og retning på hovedstødet. Arbejder Jeptovic. Han skal føre presset igennem. Gøsbæk kommer helt op, og det giver Pote. Zach Duncan på den. Igen Zach Duncan, men nu råber Andersen bolden for FC Midtjylland. Og de tager en puster og spiller bolden tilbage til målmanden. Så udmærket pres der af gutterne. Igen får vi tilbage råber bolden. Brandhoff, indlæg. For højt til Gif links der. Ikke fordi Gif links ikke har scoret på hovedet, det har han jo faktisk engang. Men så høj er han trods alt ikke, at han kan overgå Henrik Dalsgaard ind i FC Midtjylland-feltet. Alex Gøsbæk med indkast. Julesgaard, men der var ikke nogen retning på den, men Zach Duncan kommer godt tilbage. Godt skift der, Jesper Julesgaard. Glimrende bold. Munchsgaard forsøger at skifte den anden side, men FC Midtjylland forklarer ærterne. Dalsgaard lang bold op langs linjen. Duncan
Og Julesgaard kan spille tilbage til Daniel Gadegaard. Presser Midtjylland, Julesgaard. God bold til Jevtovic. Nødt til at spille hurtigt, ellers så får Midtjylland Europa bolden. Glimrende. Og Brandhoff åbner spillet ud til Munksgaard og peger opad. Det er nemlig den vej, vi skal fremad. Søren Tingstedt. Forsøger at finde Gøsbæk. Udmærket bold, Gøsbæk. Men han får ikke kontrol under, så han kan afslutte den. Og glimrende angreb af AGF. Ej, det er jo lige måske Gøsbæk lige skulle skyde til den første gang. TK leder efter fremadrettede afleveringsmuligheder. Brandhoff. Godt pres af Brandhoff. Men Andersen slipper ikke bolden. Stedet spiller han den udenom, men Julesgaard vågen. Undskyld. Gadegaard går klar til et langt målspark. Jamen, det er vanvittigt, hvor meget der regner nu, venner. Det vælter ned med vand over spilleren i dag. Sådan er den danske sommer. Og en mandag eftermiddag på Fredensvang. Man skal give flink. Ah, det er også svært for at give flink. Det er svære vilkår der, men Tingsted får Europa bolden igen. Jevtovic. Jevtovic ud til Gøsbæk, der er søgt med fremad. Udmærket bold for Jevtovic, eller undskyld, Gøsbæk. Det er Jevtovic, der erobrer den derinde. Ah, det er også tæt ved. Arh, der er gode tendenser for gutterne. Optræk til gode muligheder. Vi mangler lige den sidste for at få en god chance. Zach Duncan spiller ind til Jevtovic. Jevtovic tager trækket og bliver nedlagt. Ingenting, siger dommeren. Han står som flyvemaskine og nægter at fløjte, så ikke noget straffespark der. Og i stedet er det gæsterne fra Herning. Der er gang i en omstilling. Vi gensøger de ud i vores venstre side. Men tilbage til Andersen, de bygger op igen. Ja, de vil gerne ind omkring deres højre side, altså herude i Gøsbæk. Selvom de lige nu også har Sisto, der står derovre, som Munksgaard skal passe på. Daniel Høgh.
skal simpelthen mere aggressivt ind på gæsterne der, ellers så kan de spille sig igennem. Og det forsøger vi så der, og der er frispark til AGF. Altså første reserveligakamp i denne sæson, og så går der ellers lang tid, før vi igen skal spille sådan en her på Fredensvang. Så skal vi have en masse udkampe. Vi er udover FC Midtjylland i pulje med AC Horsens og med Silkeborg IF, og de næste par kampe er på udebane. Og så skal vi igen spille her i Aarhus en gang i oktober. Det er jo sådan, at der ikke er kampe hver uge i reserveligaen, men et par gange om måneden eller en gang om måneden. Og der skal vi altså udover midtjyderne med spil mod AC Horsens og Silkeborg. Og som regnen tager til her på Fredensvang, er det Jakob Andersen, der spiller tilbage til TK. Jeg skal endnu en gang beklage, hvis I hører en masse trommelyd bagved. Det er altså regnen, der vælter ned over vores udendørs studie her på Fredensvang. Her er det Zach Duncan, der forsøger at skabe noget fremadrettet. Jevtovic. Giv links. Skal der komme et indlæg fra Julesgaard? Leder efter Tingstedt, men lige i armene på FCM-keeperen. Nej, vi får mulighederne. Vi får muligheden for at skabe de gode chancer. Jeg bare ikke kommer til det helt store endnu. Det skal nok komme. Ingen far, hvor Gadegaard kan tage bolden til sig. Jamen, det er jo vanvittigt. Det er jo decideret uvejr. Jeg ved godt, jeg taler meget om vejret her i vores transmission af reserveligakampen i dag, men altså, det vælter ned med vand nu. Vanskelige forhold for spillerne. Hånd på, men dommeren fløjter ikke. De flinke løber. Ind og pres links. Fortsætte presset. Giv links. Giv links. Det er ellers godt arbejde. Det er bare at søge muligheden. Det skal være, den kommer. Godt presset. Giv links. TK. Glimrende. Men FC Midtjylland, Andersen søger lige på stedet. Andersen. Godt kommet imellem af unge Jakob Andersen. Fører bolden frem. Skal vi se, om vi kan få en omstilling. Mangler præcision i den aflevering. Nærmer også den halv time spillet. Altså stadig 0-1 til gæsterne her i LaLandia på Terpskovvej. Det er jo der er jo mere vand her, end der er i stadionhallen nede på Ingerslev Boulevard lige nu, venner. Og så er der en advarsel til Jevtovic. Men altså, så længe der ikke er tordenvejr i luften, så længe der ikke er lyn, Så spiller vi. Og spiller det gør Pione Sisto også der. Men vi står godt placeret der. Det er svært for midtjyderne at komme igennem. Og ud til AGF indkast.
Jeg skal beklage, hvis billederne derhjemme bliver lidt mere utydelige nu. Vi står i en veritabel regnstorm lige nu på Fredensvang, så hvis jeres billeder derhjemme måske ser lidt mere uskarpe ud nu, så er det altså, fordi regnen vælter ned over Fredensvang nu. Så ikke bare svære forhold for spillerne, også svære for os, der forsøger at formidle kampen til hjemmefra, eller hvor I nu ser den i AGF-appen. Jamen, det er jo voldsomt. Og det er jo rent tilfældighed nu, der sker i sådan nogle, fordi i sådan vejr her. Giv links. Forsøg at dreje bolden ind. Der er ikke nogen AGF'er der. Zach Duncan følger op. Godt arbejde, Zach Duncan. Goes back. Forsøg bare Duncan. Han kan ikke komme til et skud. Tingsted lurer på den. Udmærket. Skal bare lige have den sidste bold lige et par meter længere ind til Tingsted der, eller Jevtovic, der lurer på den. Andersen Brandhoff. Og nu kan man altså se, selvom vi har en super bane 1 her på Fredensvang, der kan absorbere meget vand, så begynder der altså også at være meget vand på banen nu. Det kan I se, som bolden shooter henover. Det gør også det mere utilregneligt for spillerne i forhold til på den rette fart i afleveringerne og kontrollere bolden, at der nu altså ligger meget vand på banen. Ikke klart med de mængder, der er kommet ned her de sidste kvarter, så kan ingen bane absorbere det så hurtigt, selvom vi har et par fremragende baner her på Fredensvang. Igen Tingsted ind til indlæg. Han forsøger. Det er frank nok, der er muligheden for Gørsbæk, der følger op. Men målspark til FC Midtjylland. Ja. Det er som om, vi kommer lidt tættere på. Udmærket forsøg af Tingsted. Som midtjyderne tror, at han skal til at lægge et indlæg, jamen så skyder han ned mod det nærmeste hjørne, og Gørsbæk ved at følge op. Links. Links og Gørsbæk forsøger med noget. Midtjylland råber bolden tilbage. Godt arbejde af Brandhoff. Og Zach Duncan hjælper. Og indkast. Så, nu hørte jeg det første tordenskrald, og så fløjter dommeren kampen af. Afbryder kampen nu. Fordi af hensyn til spillerens sikkerhed, jamen, så spiller vi ikke i tordenvejr. Og selvom regnen nu er stillet lidt af, en smule, jamen så hører vi nu det første tordenskrald her over Viby i Aarhus, og derfor tøver dommerne ikke med at afbryde kampen. Og sender spillerne i omklædningsrummet af deres sikkerhed, hensyn til deres sikkerhed. Det er klart, med den historik, der er i dansk fodbold, for hvad et lynnedslag kan gøre ved en fodboldspiller, jamen, så tager man ingen chancer. Som jeg der selv spiller ved, jamen så afbryder man altså kampen lige så snart, der er tordenvejr i sigte. Så altså, vi har spillet lidt over en halv time her på bane 1 på Fredensvang, og spillerne går nu i omklædningsrummet, går væk fra banen af hensyn til deres sikkerhed her i uvejret. Og vi er bagud 0-1. Udmærket sidste 5-10 minutter. Optræk til chancer, men altså stadig uden aarhusianske scoringer. Og jeg går nu ind og får tørt tøj på, en varm kop kaffe, og så lader vi lige billedet køre af banen. Og så kan I også lige få tanket op derhjemme. Og så fortsætter vi sendingen her i AGF-appen lidt senere, når spillerne er kommet tilbage på banen, og uværet forhåbentlig er drevet lidt over.
fået en god start med i børnene. Ja, det var godt. Ja, jeg har mødt din søn dernede også. Ja, det var godt. Hvad kender din far? Ja, træet ved de bløde der. Det er min søn. Det er bare en
trækker vi skridt videre. Og det sidste, så tager op her. Der er pausen nu. Nu er det ved at være til pausen. Vi går bare op på 20. Så går vi op til. Jeg vil tro, at det er lige før. Det er bare en god. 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 Det
35 minutes. Done. Honestly, it's not that bad. The game buzzer? Are they coming? Let's go and warm up. Boys, come on. Ja, så er vi tilbage her på Fredensvang, og der har lige sådan været et møde inde på banen for ligesom at finde ud af, om vi skulle spille videre her på bane 1, fordi der er kommet så meget vand, så overnaturligt meget vand, at det har ligget i overfladen af banen, trods det, at det er en super træningsbane. Men så har der altså været så meget vand, at dommeren også har været med i nogle drøftelser, om man eventuelt skulle flytte resten af kampen over på vores kunstgræsbane, som I kan se i baggrunden af transmissionen her. Og umiddelbart er der ikke nogen helt klarhed over, om det er det, vi gør. Men det ser ud som om, vi fortsætter med at spille her. Og det vi så har fået at vide, at man spiller, det er, at vi spiller første halvleg færdig. Der mangler godt og vel 10 minutter. Og så tager vi en kort pause, og så tager vi anden halvleg. Og jeg tror, vi fortsætter her på bane 1, fordi Mathias Sangenberg, vores fysiske træner, er lige nu ved at lige få spilleren op og røre sig igen efter den her uventede pause, hvor vi fik en afbrydelse i transmissionen på grund af, og i kampen selvfølgelig også på grund af tordenvejr. Så siger reglerne jo, at så skal man trække hurtigst muligt væk fra banen af hensyn til spillerens sikkerhed. Så nu lader vi lige holdene få lidt varme tilbage i benene, og så er vi tilbage her med resten af reserveligakampen mellem AGF og FC Midtjylland, hvor Midtjylland altså fører 1-0.
Ja, så er vi i gang igen, og vi fortsætter altså med at spille her på bane 1 på Fredensvang. Selvom den er meget våd, regnen er stillet af nu, det samme har tordenvejret, så vi fortsætter. Men som I kan se, så er der meget vand på banen. Her hvor TK er i en aktion, og Midtjylland spiller skyder på mål. Godt reddet af Gadegaard og får den ud til hjørnespark. Ja, der kunne I se den situation, hvor meget vand der egentlig er kommet, og som altså førte til, at kampen blev afbrudt på grund af tordenvejr. Det vi gør nu, har jeg fået at vide, det er, at vi spiller små 10 minutter, og så er der en kort pause, og så tager vi hul på anden halvleg. Altså, vi afslutter første halvleg. Ja, her kan vi se, hvor meget vand der er kommet. Vores greenkeeper, han sidder og river sig i håret med det her. Men det er nogle gode baner, vi har fået her på Fredensvang, så må ikke de kan klare alt det vand her, der er kommet i første halvleg. Her er det Jevtovic. Sidst du råber bolden fra ham. Ja, I kan godt fornemme her, at bolden stopper sin bane, fordi der simpelthen ligger vand oven på banen. Kom også i store mængder i første halvleg. Og stillingen er altså fortsat 1-0, her hvor vi nu er 37 minutter inde i kampen, men vi er så altså blevet meget forsinket på grund af en afbrydelse af tordenvejr. Kampen gik i gang klokken 1, men vi har haft en pause på i hvert fald 20 minutters tid på grund af uvejr. Men nu spiller vi igen på en våd bane 1, og FC Midtjylland i angreb. Og ud til indkast til hjemmeholdet. Jakob Andersen. Og I kan godt fornemme de mængder vand, banen skal optage her. Efter det store uvejr, hvor spillerne afleverer bolden langs jorden. Så er det tydeligt, det er vanskelige forhold. Julesgaard. Magnus Issa er der, der er blevet skiftet ind i den her pause, der har været. Og Frederik Brandhoff er gået ud. Udmærket af Tengstedt, så skal der fart på under lokomotivet for Nibe. Fortsætter. God bold til Gøsbæk. Gøsbæk søger indlægget. Ja, høj bold til Gipsling. Der bliver han den lille. Munchsgaard forsøger sig. Og laver frispark i situationen, hvor FC Midtjylland-keeperen kommer ud og glider 3 meter ekstra i vandet. Hvis ikke han var våd i forvejen, den midtjyske målmand, jamen så blev han det. Godt pres af Isager. Ah, han formår ikke at råbe bolden. Og igen presse. Udmærket spil af den unge U19-spiller, som har haft sin opvækst i TST Tilst. Isager, skal vi lige se her. Midtjylland igennem. Julesgaard forsøger at råbe bolden. Godt arbejde af Julesgaard. Godt defensivt arbejde af dagens anfører. Gøsbæk. Og ud til det er AGF-indkast. Og godt afværet situationen af Julesgaard, som var ude af truppen i Superliga-kampen i går, men som nu får gode kampminutter i benet.
Duncan Gøsberg, de to australier i samspil. Jeptovic, Duncan igen. Udmærket ting af Duncan, men igen kan vi se, at det er vanskeligt. Boldens bane bliver bremset af den tunge bane. Så altså Midtjylland kan erobre bolden tilbage og bygge op nu ned fra målmanden. Og det er jo, jeg fortalte før, da Midtjylland kom i gennembrud. Ja, gør de det måske igen? Ah, der er TK. Jamen, det er Især, der er kommet ind i stedet for Brandhoff, ung U19-spiller. Har trænet med Superliga-truppen også tidligere. Og spiller på U19, har en fortid i vores gode samarbejdsklub, TST Tilst. Altså ind på midtbanen ved siden af Zach Duncan. Jakob Andersen er også en af de unge U19-spillere, der er med i dag. Lægger den op til Tingsted, der forlænger, men ingen AGF for at få ind den. Jules går helt op, og godt arbejde, Jules. Nej, han laver frispark. Og slår han sig også selv. De slår sig begge to. Bliver kaldt behandling ind til FC Midtjylland-spilleren. Og nu kommer vores fyser også ind og kigger til Julesgaard. Lad os ikke håbe, det er noget alvorligt med Jesper Julesgaard. Han slår sig i sekvensen, han kommer op og fortjekker. Har på bænken Mathias Sauer, Elias Jønsson, Asger Bæk og Faisal Halimi, som måske skal ind her. Jeg synes, om Julesgaard kan fortsætte. Ej, det er også en svær situation. De har lige haft afbrudt spillet i lang tid. Bliver kolde måske i den lange pause, og så kommer ind og skal spille igen. Det er værd her. Vi er i gang igen. Gift. Skal op og presse, men FCM lægger en aflevering op. Godt taget ned. Midtjylland. TK får den afværet. Andersen. Gøsbæk. Søger Tingsted. Ender ved Daniel Høgh fra FC Midtjylland. Får den tilbage til keeperen. Det var faktisk så slemt med vejret og med alt det vand, der er kommet, at man overvejede i den pause, vi havde på grund af tordenvejret, om vi skulle spille videre på kunstgræs. Det har man mulighed for at gøre i de her reserveliga-kampe. Der er reglerne sådan lidt mere løse i det, så dommerne kan godt være med til at beslutte, at man vælger at flytte spillestedet, simpelthen, hvis det er muligt. Og vi har jo kunstgræsbaner lige ved siden af her på Fredensvang, så det var altså også en mulighed. Men altså, man vælger at fortsætte på bane 1 her, og regnvejret er der også ophørt nu over Fredensvang. Sidst du. Og så skal Andersen op. Godt, Zach Duncan kommer ind der, men får ikke erobret bolden. Han fortsætter den ildre australier. Udmærket arbejde, Zach Duncan. Kif links. Forsøger et skud. Rammer en midtjyd. Henrik Dalsgaard får blokeret. Udmærket presarbejde af Zach Duncan. Se om vi kan få skabt noget her, hvor vi nærmer os sideskift. Der bliver ikke en lang pause efter tordenværspausen mellem de to halvleje. Det bliver en kort pause, og så skifter vi side og spiller igen. Men først skal vi afvikle indkastet her. Ud igen til Julesgaard. Især. Forsøger at finde Munchsgaard. Udmærket AGF. Tæt på, at Tingsted kan komme på den. Glimrende spiller de hvide.
Tingsted mangler lige en halv meter, før han kommer først på afleveringen med hovedet fra Alexander Munchsgaard. Det var måske den største mulighed, vi havde indtil nu i kampen for AGF-scoring. Og så fløjter dommeren til sideskift. Vi holder ikke en lang pause, fordi vi som sagt har haft en lang tordenværspause. Så det handler bare om at få skiftet, og så eventuelt skifte de spillere ud, som skal ind på banen nu. FC Midtjylland har jo masser af spillere med, som vi også måske sådan nogenlunde normalt ser på Superliga-holdet, i hvert fald omkring Superliga-truppen. Søren Ræse, Victor Torp, der havde en god udlejning til Lyngby sidste sæson, andre spillere, som er velkendte for folk, der følger 3F Superligaen. Så de kommer nok til at lave nogle indskiftninger, og vi har spændende unge fyret på bænken fra U19. Især er kommet ind, har vi set. Mathias Sauer, Elias Jønsson, Asger Bæk, Faisal Halimi. Mon ikke trænerteamet, der i dag består af Morten Carlsen og Dave Reddington, kommer til at foretage en udskiftning eller to her i den lille intermistiske pause, hvor spillerne er blevet ude på banen. Altså sæsonens første reserveligakamp, hvor vi også er i pulje med AC Horsens og Silkeborg IF. Vi spiller i dag i Aarhus, og så venter der et par udkampe de næste kampe i ligaen, og så skal vi spille igen i oktober. Så der er lidt tid til, at vi igen kan sende en reserveligakamp til jer her fra AGF TV på AGF-appen. Men først skal der spilles 45 minutter, hvor vi altså går ind til anden halvleg bagud 0-1. Men har haft mange fine situationer. Slet ikke nogen dårlig præstation af gutterne i første halvleg under vanskelige forhold. Og vi har fortsat en udskiftning. Asger Bæk, U19-spiller, er kommet ind i forsvaret på Jakob Andersens plads, til ud som om i vores højre side. Asger Bæk er U19-spiller, der er kommet til os fra Skanderborg. FC Skanderborg, der jo er kommet tilbage som samarbejdsklub i AGF. Og altså Asger, lidt syd for Aarhus, har fået sin opvækst her, og nu spiller U19 i AGF. Får altså senere minutter i benene i dag også. Spændende at se, mange af de unge spillere også kommer i aktion, og de kommer op imod rutinerede kræfter i form af et FC Midtjylland-hold, hvor vi kan se, at de også har skiftet Søren Ræse ind, Daniel Høgh ud. Stadigvæk mange interessante navne også fra modstanderne. Gif Links. Gøsbæk. Får taget for langt træk der, Gif Links. Første aktion af Asger Bæk. Tænksted, godt arbejde med Isager. Igen, forholdene er vanskelige. Bolden binder i græsset. Tænksted spiller Munchsgaard. Munchsgaard søger Finn Jevtovic. Men bolden tager lige en modstander, så Gif Links har muligheden. Kan ikke komme til at afslutte, det kan Gøsbæk. Men lige armene på målmanden. Udmærket sekvens der af AGF'erne. Men igen ser vi, at bolden kan gå i stå, spillet kan gå i stå på grund af alt det vand, der har været. Men som nu heldigvis er stoppet. Nu regner det ikke mere over Fredensvang. Der er lidt sorte skyer i horisonten, og desværre kan tordenvejret jo vende tilbage, og så er der ikke andet for os, så må man afbryde kampen igen. Men lad os håbe, det ikke sker. Lad os håbe, vi kan spille videre her i hele anden halvleg. Midtjylland. Så kommer der et skud der, forsøger udenom, og Gadegaard. Fuld kontrol fra Daniel Gadegaard. Igen en fin redning. Stod en god kamp, Daniel Gadegaard, indtil nu. Så altså hjørnespark til gæsterne fra Herning.
alle mand med tilbage for de hvide. Bliver holdt godt øje derinde i hvert fald. Lad os se, hvad midtjyderne kan komme med her. Godt kommet ud af Daniel Gadegaard. Det er glimrende målmandsarbejde. Igen fornemmer vi vandet på banen. Gadegaard starter, forsøger at starte et hurtigt angreb. Midtjylland får afværet. God aktion af vores unge målmand. Munch scorer til Jeftovic på indkast. Det er ellers godt tænkt af Jeftovic. Især når bolden. Især er bagud i feltet. Der er ingen AGF for at tænke sted. Mangler lige to skridt. Jeftovic kommer fint tilbage. Især også tilbage. Godt arbejde. Kan vi så få genåbnet bolden her, eller kommer Midtjylland nu et angreb? Andersson fører bolden frem. Zach Duncan tilbage. Duncan arbejder godt defensivt. Glimrende arbejder Zach Duncan. Australierne kommer tilbage fra sin position på midtbanen og giver også lige hånd til Andersson for en god duel der. Der er altså muligheder, hvis vi tør blive ved med at presse midtjyderne op i deres felt. Der kommer mange tilfældigheder på den våde bane. Især var ved at få generobret bolden i den her situation. Vi bygger op. TK leder efter en holdkammerat. Vælger Gørsbæk. Skal lige have bolden under kontrol. Tilbage til Julesgaard. Julesgaard kigger op. Så er der brud til Munchsgaard. Men der dømmes offside. Alexander Munchsgaard mente ikke, at der var offside af den situation, det kunne vi høre helt herop. Især. Bæk. Skal Bæk ud til Munchsgaard. Jeftovic. Kigger op. Gørsbæk helt fri derovre, men den når ikke helt over til Australien, og så kan... Giflings kommer fint igennem. Arbejder altså godt, gutterne. God periode, gutterne har haft siden vi starter op igen efter tordenvejret. Så Bæk, han mangler lige et skridt der. Så er der rum til en midtjyde der, men Isager kom ind. Og Duncan. Vi kan fortsat bygge op Midtjylland. Og igen, hvis der er nogen af jer, der ser med fra Herning, så skal vi beklage, at vi ikke lige... Vi har ikke styr på alle jeres spillere fra Midtjylland her, og vi fokuserer også en del på AGF, selvfølgelig en AGF-tv-produktion. Men vi forsøger det bedste, vi kan. Vi har ikke fået oplyst Midtjyllands startopstilling i dag, så... Det er ikke sikkert, at vi lige får navne på alle spillerne i dag, hvis I ser med fra Herning. Det skal vi beklage. For det handler også meget om AGF i dag. Og den første reserveliga-kamp i sæsonen altså for AGF og FC Midtjylland. Og her Gørsbæk. Hvad kan han finde ud af med Giflings? Giflings søger. Forsøger indlægget. Tænksted ved at komme tæt på. Munchsgaard følger op skud. Udmærket målscorer, Jeftovic, afslut Jeftovic, Jeftovic scorer! Milan Jeftovic udligner til 1-1. Glimrende mål, vi holder pres af Munchsgaard, skyder ud fra feltet. Og så får Jeftovic fat i den, tager lige en pause, kigger op, udplacerer FC Midtjylland målmanden. Og altså 1-1, helt fortjent vi kommer tilbage, haft en rigtig god periode siden tordenværspausen. 1-1 her på bane 1. På Fredensvang nu. Spillet godt og vel 52 minutter nu. Godt arbejde, Søren Tingsted. Vi får masser ud af det høje pres, faktisk. Og det kan spillerne også mærke. Og så giver det også lige motivationen lige til den ekstra meter. De kan mærke, at det giver noget, at vi presser midtjyderne højt.
Og frispark til midtjyderne. Bolden rammer TK's arm der. Men det var måske også meget godt, der blev dømt frispark der, fordi ellers var midtjyderne måske hurtigt til at finde en vej igennem vores forsvar, men i stedet kan de nu bygge op. Søren Ræse spiller bolden bredt. Og Kip Slings forsøger at frisparke situationen, der kommer bagfra midtjyden. Og så arbejder fint Kip Slings. Zach Duncan arbejder benhårdt også her. Takler ud til hjørne. Ja, undskyld til indkast. Igen får Tingsted en blokering ud af sit pres. Godt presset igen der. Der var det begge der var pres. Tingsted søger jeg. Kom ned til baglinjen og lægge et indlæg. Godt at forsvare at spille midtjyden. Og hvor peger dommeren hen på? Ej, det er midtjyderne indkast. Udmærket arbejde selv sådan. Tingsted der. Julesgaard vælger at tage Gadegaard med. Skabæk, Isager, de to unge U19-spillere spiller sammen. Lange bold for Gadegaard. Tingsted får noget arbejde med der. Ah, frispark, nej. Andersson. Kip Links igen, godt arbejde. TK. Hvor der så er der dømt frispark i den tidligere situation. Eller hvor er det dog? Jeg tror, det er Kip Links, der laver frispark der. Nej, det var vist i situationen, før Andersen bliver nedlagt ulovligt. Ræse. Zach Duncan kommer ind og får bolden. Jevtovic. Godt arbejde igen af Zach Duncan. Virkelig spillet en god kamp i dag. Men vi får ikke noget ud af den bolderobring i stedet for, at det er Midtjylland, der lurer på en hurtig omstilling. Munchsgaard og Munchsgaard. Nej, det er en god takling. Ren takling, siger dommeren. Ikke noget der. Og så er det Julesgaard. Er det så også der kan lave en omstilling? Kip Links. Kip Links. Kan han nå den? Den når han lige nøjagtigt. Tak at være vandet på banen. Der bremser, og det bremser ham også her, desværre. Forsøger indlægget. Det er tæt på. Tingsted kommer først på den. Men FCN-målen er også vågen. Ej, det er så god situation. Der kan I se. Bolden bliver simpelthen bremset, fordi der er vand på banen efter det kæmpe uvejr, vi havde. Det kan Jevtovic få glæde af. Han råber bolden, spiller den dybt til Munchsgaard. Munchsgaard ned i en takling. Godt arbejde af Munchsgaard. Kan han komme til at spille den bagud? Ah, det er ikke så godt. Det indlæg ryger for langt ud og til indkast. Ej, glimrende situation igen. Men her er det altså tydeligt, at spillerne stadigvæk spiller under vanskelige forhold, at der er kommet så meget vand, at det simpelthen bremser boldens bane nogle gange, og det er selvfølgelig med til at lave nogle svære situationer for holdene og for spillerne derinde. Og det er ikke fordi bane 1 ikke er en super bane at spille på, det er simpelthen fordi der kom så meget vand i første halvleg. Så det var helt vildt. Himlen åbnede sig over Viby. Men nu har den lukket sig i stedet, der er kommet lys, og der er også kommet lys over AGF's spil. Vi fortsætter med at nu jagte mål mere efter Jevtovic scoret for lidt siden. Her var det netop Jevtovic, der var ved at komme til bolden fra Søren Tingsted. I stedet er det Midtjylland nu. Men spillet går lidt i stå for dem. Det er altså vores fortjeneste. Vi kommer hurtigt tilbage. Jevtovic tilbage også. Yeah.
så er der farlige muligheder for os Midtjylland igennem. Forsøger skuddet blokeres og lander lige ned til en FC Midtjylland. Men Daniel Gadegaard glimrende ud i vandpytten foran målet. Igen en god aktion af Daniel Gadegaard. Men faren er ikke drevet over. Munchsgaard ned i en takling og hjørnespark til FC Midtjylland. Man skal virkelig være forsigtig, når man spiller inde på den bane med masser af vand. Pludselig kan der opstå en rigtig farlig situation. Bolden bremser. Men her var Gadegaard godt ud af sit mål. Jeg tager en kort version midt i hjørnet. Indkast får de. Så kommer indlægget. Gadegaard ud. Og vi får ikke afværet ordentligt, så er det Zach Duncan i anden omgang. Og så er der brød til Gif Links. Gif Links, kan han nå den? Det kan han godt. Han fortsætter Gif Links. Fortsætter sit løb, men midtjyden når at komme foran. Han er altså alene op foran, men nu kommer Jevtovic. Og derover ligger Gøsbæk. Godt arbejde af Gif Links. Gøsbæk kigger efter en spilmulighed. Den får han Jevtovic. Hvad gør Jevtovic? Tager træk, søger ind. Søger ind. Ah, det får vi ikke noget af. Kunne han godt lige have måske fundet Søren Tengstedt bagved. Men igen, udmærket arbejde. Både Gif Links i højre siden, der kommer godt igennem, og Jevtovic. God aflevering der, og den lort ligner igen Gadegaard ud. Han er jo nærmest ved at glide ud af banen i alt det vand, der ligger dernede, men han kommer altså godt ud igen, fordi det der var en farlig situation for os. Alt for meget plads til midtjyden derinde. Duncan, TK. Skabæk, Munchsgaard. Ah, den ligger ikke ordentligt. Farlig situation. Munchsgaard redder den godt. Tænksted, har der frispark? Nej, siger dommeren. Videre, TK får den igen. Jevtovic. God aflevering til Tænksted. Og på grund af vandet kan han garanteret godt nå den. Det kan han nemlig. Spiller bagud til Munchsgaard. Første gang ind over Især. Ah, hjørnespark. Bliver der skiftet ud i en hjørnespark. Midtjylland bytter to mand, ser det ud som om. Og så bytter vi en enkelt også. Det er Gif Links. Ser det ud som om, der kommer ud. Og Mathias Sauer kommer ind. Unge Mathias Sauer, som jo også fik sin debut mod netop FC Midtjylland på Superliga-niveau i forårssæsonens sidste kamp. Var det, eller næst sidste kamp, tror jeg, det var mod FC Midtjylland ude i Herning. Og kommer altså også herinde U19-spilleren, og Gif Links kommer ud efter en fin kamp af sydafrikaneren. Hjørnespark til os, Gøsbæk. Bliver hævet godt i trådet derinde med Munchsgaard. Allerede Især får den godt ind, og der, øj! Det var Sauer, der netop var derude, undskyld, og så var det netop Især, som tæt på at kunne bringe os foran 2-1 på indlægget fra Sauer, der netop var kommet ind. Første boldberøring, får han lagt bolden glimrende ind over. Især mangler lige 4 cm, før han får ramt på målet med bolden. Baseret en teamspil nu. Anden halvleg her, reserveligakampen mellem AGF og FC Midtjylland, altså 1-1. Det aarhusianske mål sat ind af Milan Jevtovic. Efterhånden klarer det op herovre, Fredensvang. Som har været plaget af et frygtelig regnvejr i anden her i første halvleg, undskyld, som betød, at vi også havde en afbrydelse på godt 20 minutter på grund af tordenvejr, og som nu altså betyder vanskelige forhold for spillerne med masser af vand på banen. Men det har vi indtil nu draget mest nytte af. Og altså scoret
siden pausen. Duncan. Ah, bliver blokeret. Så ud som om han ledte efter Tingsted. Asger Bæk leder også efter en spilmulighed. Tingsted tilbyder sig. TK. Munchsgaard vil gerne have den over. Det får han. God bold for Julesgaard. Ah, mangler lige en meter penge i højden, før han havde ramt Munchsgaard. Så er det i stedet for midtjyderne, der kommer en omstilling. Sauer forsøger at komme tilbage. Asger Bæk får sat en prop i derude. Og midtjyderne må bygge op igen. Helt tilbage til Søren Ræse. Søger de ud over vores kant. TK godt ude. Må give indkast til gæsterne fra Herning. Og se, hvad de kan finde på nu med midtjyderne. Ja, der var Zach Duncan vågen, men se lige, hvor meget vand her også. Bolden bremser, og spillerne kan slet ikke håndtere den. Der er ikke noget at sige til med alt det vand. I stedet for giver det muligheden til Midtjylland. Men det får de heller ikke noget ud af. Zach Duncan. Ah, det er sådan, ah, det er godt ting nok, men bolden løber ud til Midtjylls indkast igen. Jamen igen ser vi altså de her vanskelige forhold. Jeg ved godt, jeg bliver ved med at vende tilbage til det, men altså der er bare mange situationer, hvor vandet gør, at det er svært nogle gange for spillerne, fordi at situationerne bliver bremset, bolden bliver bremset. Tingsted arbejder. Jevtovic. Midtjyden trækker fri fra Jevtovic, så har så mulighed for at spille ud. Ind på midten igen. Midtjylland. Midtjylland kan komme til et mål der. Ej, Gadegaard igen. Super redning af Daniel Gadegaard. Får lige sat foden ud på den store midtjyske chance. Kommer et indlæg. Midtjyderne har fået Etsa mere tilbage i kampen nu efter vores scoring. Og vi kan takke Daniel Gadegaard for, at det ikke er blevet til et mål mere til dem. Kommer der en afslutning der. Igen Daniel Gadegaard, så skal han op igen, men Gøsbæk er vågen. Ej, han står jo helt forrygende, Daniel Gadegaard. Glimrende redning. TK der, så skal Julesgaard bare være med på den jo. TK der lige får holdt midtjyden væk, og så kan bolden komme ned til Julesgaard stille og roligt. Men det er midtjyden, der har bolden igen. Forsøger at spille dybt med Julesgaard. Står der. Ah, frispark. Isager tager til tælling der. Op igen. Så er der noget at løbe på for Jevtovic. Altså et reservehold nu, ligahold, som har mange unge navne på. Fra, og linjedommeren beder om frispark. Det var ved at sige, det var, at vi ser mange unge navne nu her i anden halvleg. Vi har Asger Bæk og Sauer, der netop kom ind. Sauer og Isa er også. Daniel Gadegaard selvfølgelig i målet. TK. Godt at se de unge spillere fra talentafdelingen komme op og få masser af seniorminutter i benene her. Og de gør det godt.
Så skal Gørsbæk være vågen der, men Midtjylland kommer forbi, der er målspark. Så også ved at blive brugt nogle kræfter nu. Det har været usædvanligt vejr i dag, så det har også været mange tunge meter løb på tungt vandfuldt græs for spillerne. Her, hvor vi nærmer os de 70 minutter af kampen, altså 1-1. Her hvor Jevtovic spiller til Alexander Mungsgaard. Kigger op Mungsgaard. Tengstedt. Isager. Tengstedt vil have den igen, så det ikke går i stå. Jeg har ikke set af Tengstedt. Jeg er nødt til at bygge op igen for Julesgaard. Goes back. Ja, goes back tilbyder sig, men får den ikke der. Så igen der Sauer. Hvad giver det? Jørgens Bak til AGF. Undskyld. Lad os se, TK søger op. Ikke fordi vi har super høje spillere med, men TK er med op. Ganske hovedstødstærk. Gustback eksekverer. Jørgen sparker. Ej. Hvad var det? Uff. Nå, det var bag baglinjen. Selvfølgelig. Ja. Den er bag baglinjen, inden FC Midtjyllands målmand slår den ud over baglinjen igen. Så derfor målspark til Midtjylland. Kort version, de vælger. Så er det bare en at få presset ham. Ah, kylder den selv ud. TK forsøger med en lang aflevering. Men en midtjyde kommer igennem. Det gør Zach Duncan også her. Det ligner en lille frispark på Tingsted der. Det får vi ikke. I stedet for kan Midtjylland forsøge igen. Godt arbejde især. Jevtovic helt med tilbage der. Han mister bolden. Men farlig situation der. Forsøger at rette op på det selv. Sammen med Gørsbæk. Der bliver spillet småt, men Julesgaard for Europa. Så skal vi se, om vi kan komme den anden vej. Men der er ikke mange AGF'ere med frem nu. Tengsted løber. Vil gerne have bolden i dybden, men... han skal arbejde for sagen i dag, Søren Tengsted. Og det gør han også godt. Godt arbejde igen af TK. Gørsbæk til Jevtovic. Det er en skidt aflevering. For travlt Jevtovic med at få afviklet situationen. Og så mangler Mungsgaard tilbage. Mungsgaard også har løbet mange meter i dag på den tunge bane. Der er ikke noget at sige til, han også vil være brugt. I det hele taget en rigtig god defensiv indsats fra mange af gutterne i dag. Tungt arbejde. Godt kæmpet. Godt pres. Og Zach Duncan. Er det... Ser ud som om Duncan han slår sig i situationen eller andet. Der, Midtjylland rammer stolpen der, da Duncan må slippe. Zach Duncan går og trækker med noget med baglåret, da han forsøger at indhente Midtjylland-spilleren med sit energiske arbejde, som han virkelig har lagt for dagen i dag. Australieren, der jo var ude hele sidste sæson med en alvorlig knæskade. Lad os da ikke håbe, at han har pådraget sig et eller andet. I øvrigt, jeg er ikke helt objektiv, det ved jeg godt, men jeg kan varmt anbefale, at man kan se en dokumentar om Zach Duncans skadeforløb inde på AGF TV, hvis man har lyst til det. Den ligger stadig derinde.
Jørgens Bakke. I kan ikke rigtig se det, fordi det er nede bag træet her på bane 1, men der er Jørgens Bakke til FC Midtjylland. Kommer ind i forreste stolpe, Tingsted er vågen, får clearet, og så skal vi op. Sauer kommer nu op og foretækker. Langbold. Så TK får ud til indkast. Ja, lige nu vinder spillet ingen skønhedspriser fra begge hold. Det gør det ikke, men der er delt også blevet arbejdet hårdt af mange spillere. Nu skifter vi igen. Så skal vi se, hvem det var, der kommer ind. Det er Elias Jønsson. Så skal vi lige finde ud af, hvem der blev skiftet ud. Det var netop Zach Duncan, som blev skiftet ud til fordel for Elias Jønsson. U19-spiller, der kommer ind. Unge AGF'er, der har været i klubben igennem mange år. Stammer fra Morslet, men har spillet i AGF det meste af sin barndom og ungdom. Og nu er altså inden i reserveligakampen her i dag mod FC Midtjylland. Og så er vi altså op på... så skal vi lige se her. Mulighed til Midtjylland kommer igennem. Og der bliver scoret sikkert. Ærgerligt. Pludselig mister vi bolden, og Midtjylland kan gå i en omstilling, og de scorer sikkert til 2-1. Ærgerligt, efter vi ellers har været så fin med perioder og domineret kampen her i anden halvleg. Men altså nu 1-2 til midtjyderne. Og det er jeg ved at forsøge at fortælle før. Det var, at vi nu har rigtig mange af vores young guns med på banen fra AGF Talent. TK, der har bolden, er en af dem. Og ellers har vi jo Daniel Gadegaard, Isager, Mathias Sauer, Asger Bæk og Elias Jønsson, der nu spiller på banen. Altså 6 spillere fra AGF Talent fra U19 nu på banen. Godt arbejde, Juleskov kommer ind for at fortælle, at han har. Godt tænkt, god idé der med den dybe bold. Det mangler lidt præcision. Så er Gadegaard med ude der og vågen. Godt målmandsarbejde af Gadegaard. Har stået forrygende i dag, Gadegaard. Kan ikke klandres for de 2 mål. Tværtimod har haft nogle virkelig rigtig flotte redninger i dag. Kvarter tilbage. 75 minutter spillet. Kampen var sådan gået lidt ned i stillstand i tempo. Da FC Midtjylland brak sig foran 2-1. Men det virker til, at det virkelig har været en god kamp. Både for begge hold. Midtjyderne har haft en masse spillere i kamp, som har haft karantæne, eller de har haft ude med corona. Og vi har haft masser af vores spillere i spil, der ikke har fået så meget spilletid på Superligaen. Nu skal vi lige se her. Og altså også en lige kamp, synes jeg. Det kunne man også se på tavlen indtil for ganske nylig, hvor midtjyderne altså kom på 2-1. Masser af gode, lovende præstationer fra AGF'erne også. Mange unge spillere i spil nu også. Så bortset fra det frygtelige uvejr, vi fik i første halvleg og stillingen lige nu, jamen, så er det en god eftermiddag her på Fredensvang. Rigtig mange positive ting, som trænerteamet kan tage ud af den her reserveliga-kamp. Og jeg tror også, det samme kan gæsterne, så det er, som det skal være. Bortset fra stillingen altså. Men vi har kvarter til at se, om vi kan få scoret en enkelt eller 2 mere. Måske Munchsgaard kan finde Tingsted i dybden. Det vil han gerne i hvert fald, Søren Tingsted. I stedet for bliver der lavet frispark. Også godt undet Tingsted det mål. Har arbejdet rigtig hårdt i dag. Den løber ud til AGF-indkast. Godt sted. Lad os få nogle mand med frem. Sauer tager den hurtigt. Munchsgaard kommer godt op. Så går det lidt i stå der for Jutovic.
Altså udmærket. Godt tænkt, men ikke gennemført. Udmærket der. Ui, det er godt nok tæt på, at vi kan komme igennem der. Ved Elias Jønsson var det vist. Der var lige ved at kunne tage bolden med sig og være helt fri for en mål. Men vi må bygge op igen nede fra Daniel Gadegaard. Fint arbejde til TK for frispark til AGF her. Mogens går til Sauer. Skal han spille Jovtovic? Nemlig ja. Der er ingenting, siger dommeren. Eller hvad? Oh. Jovtovic har brugt alle kræfter nu. Beder om at blive skiftet ud. Eller... Det var en spøjt situation der. Der blev ikke fløjtet, men Jovtovic afbryder sit løb. Og vil gerne skiftes ud. Måske han mærker et eller andet i bentøjet. Så er der selvfølgelig ingen grund til at tage nogle chancer i en reserveligakamp. Serberen, som altså er kommet på tavlen i dag, spiller en udmærket kamp. Og så er vi for Sal Halimi, der skal på banen. Men vi har ikke fået lov at skifte endnu. Åh, Jovtovic prøver lidt endnu. Spiller den op, Munchsgaard. Men det bliver for langt. Munchsgaard arbejder også godt. Stenhårdt arbejder af Munchsgaard igen. Godt arbejder af Munchsgaard. Og så kan vi få lov at få skiftet ud. Og så kommer Halimi på banen. Også nu 19 spiller. Nu er vi altså op på 7. Nu 19 spiller på banen. 7 young guns. Fasal Halimi. Tidligere IF Lysing spiller. Vores gode samarbejdsklub her tæt på Viby. Jeg skal lige have den her med efter Midtland over. Altså fra IF Lysing her, der er jo ikke ligger så langt fra Fredensvang. Halimi der kommer ind. Nu 19 spiller også. Trækker over i vores venstre side. Og glimrende, som U19-spillerne kan få nogle gode seniorminutter i benerne her de sidste 10 minutter. Også mod dygtige FCM-hold. Det er netop Elias Jønsson, der presser. Halimi sin første aktion med et pres. Lang bold fra Midtjylland. Julesgaard. Stille og roligt tilbage til Gadegaard. Og hvad kan Gadegaard så gøre nu? Forsøger at finde Munchsgaard. Ah, det er jo skidt. Gøsbæk kommer først på den, men det er også uheldigt af Gøsbæk. Så er der mulighed for Midtjylland til at komme igennem til en chance, men Gadegaard kommer ud. Og Gøsbæk får muligheden igen her. Modtager bolden fra Gadegaard. Halimi. Frispark. Se om vi skal have nogle folk med op. Altså også, der skal op og jagte et mål nu bag 2-1 her. Vi har passeret de 80 minutter af kampen. Munchsgaard. Mangler præcision den til Tingsted. Men han fortsætter altså med at arbejde.
for sagen Søren Tengstedt. Så længe bare midtjyderne spiller den rundt hernede, så er der i hvert fald ingen far for os, og vi har mulighed for at råbe bolden som der. Ah, så er der til gengæld mulighed for, de kan komme midtjyderne. Halimi tilbage til Gørsbæk. Gørsbæk forsøger med en lang bold til Tengsted. Ja, den er ikke uden den kvalitet af den aflevering, men Tengsted kan ikke få den under kontrol. Shooter også i den våde bane. Ja, spiller ved at flade lidt ud her til sidst i kampen. Midtjylland har det resultat, de skal have. Og vi har arbejdet virkelig, virkelig hårdt på en våd og vanskelig bane. Mange unge spiller på banen nu også. Men lad os se, om vi kan gøre noget her. Sidste 7-8 minutter. Uanset hvordan kampen ender, i hvert fald resultatmæssigt, har det været en glimrende testkamp for AGF. Fået masser af unge spillere på spil. Nogle af dem, der ikke har fået så meget spilletid på Superligaen, har spillet og spillet godt. Får vi afværet, inden det for alvor bliver farligt, men i vandpytten derovre mister Midtjylland bolden, og Gørsbæk også vil miste den igen i vandpytten. Men får vi vores spillere os ud af det, der... Jeg tror, vores screenkeeper, han ikke skal sidde og se den her stream, fordi så får han da godt nok grå hår med det vand, der har lagt sig på banen i dag her på Frederiksvang med det kæmpe uvær, vi havde i første halvleg. Hvad siger vi der? Indkast til... Nej, det synes Jules Gård ikke var en god idé. Ting for Midtjylland og frispark. Dommeren tænker lige et par sekunder, om han er et enkelt sekund, om han skal fløjte, men det gør han, og dermed frispark halvfarligt sted for os til gæsterne, men de tager den hurtigt og kommer altså ikke med et indlæg den her gang, forsøger at spille sig igennem. Og de skal helt tilbage til Søren Reza og starte forfra. Der står også to hvide kæder nu, der skal spilles igennem. De holder godt på bolden i egne rækker, midtjyderne. Det må vi sige. Ej, det er lidt en farlig tilbagelægning, det der. TK har styr på det alligevel. Skal I se, om han kan få den der. Lidt for meget rum der til midtjyderne. Også der er der frispark. Nej, ingenting. Halimi goes back. Vanskeligt, hvor skal Gørsbæk aflevere til. Fem minutter tilbage. Altså 1-2 til midtjyderne. Som vi må sige har sat sig på kampen af de sidste 5-10 minutter. Efter vi ellers kom rigtig godt ud efter tordenpausen. Der skal vi lige følge igen. Gadegaard kommer ud. Jeg tror, at Gadegaard har glædet lige så mange meter i dag, som han har løbet på den her våde bane. Han er kommet ud rigtig mange gange, rigtig godt. Fået fat i bolden.
sikker indsats af vores unge målmand i de svære betingelser. Frispark. Ja, Julesgaard. Ja, ja, så må den voksne lige træde i karakter og få fat i bolden til de unge spillere. Munchsgaard. Tingsted kalder på den. Tingsted, god bold for Munchsgaard. Ej, det er tæt på, Tingsted kan komme først. Rigtig fin aflevering for Alexander Munchsgaard. Og Tingsted mangler ikke meget, før han kommer først på den. Med Midtjylland farveværet og kan sætte en omstilling i gang. Ingenting. Vi får måske mulighed for at skabe en ny chance. Målspark. Ej, det var ærgerligt. God situation her. Munchsgaard får afleveret fint. Og Tingsted. Uhyre tæt på at komme på den der. Kommer langt udspark fra Midtjylland. Så må Juninho hjem og hente bolden igen. Jagten er sauer. Godt TK. Godt arbejde af TK. Kommer til at lave frispark der. Nærmer os kampen slutning. Det er vores sidste mulighed, hvis vi skal se, om vi... Men i stedet er det Midtjylland, Midtjylland! Øj! Det er ærgerligt. Afslutningen tager en fod og ryger over Daniel Gadegaard, der ellers er på vej ud af sit mål. Og i stedet for, at vi kommer tilbage og får udlignet, er det midtjyderne, der kan bringe sig foran 3-1 her i kampens aller sidste minutter. Ej, det er ærgerligt. Vi var så tæt på at kunne bringer os for 2-2 for lidt siden, og så i stedet for Midtjylland, der kommer ind og scorer til 3-1. Bolden tager en AGF-fod, eller hvad? Ryger over Gadegaard i mål. Og Sauer forsøger der for at rose Alexander Munchsgaard. Og så kan dommeren fløjte kampen af. Altså Midtjylland får scoret lige herinde, dommerens slutfløjt. Altså ender dagens testkamp her på bane 1 på Fredensvang med 3-1 sejr til FC Midtjylland. Men altså efter en glimrende indsats af AGF-holdet med mange unge spillere inde her i anden halvleg. Og så har vi på den måde kommet i gang med reserveligaen, og vi er glade for, at I så med derhjemme. Det var en speciel kamp. Vi havde en afbrydelse på 20 minutter på grund af tordenvejr. Vi havde vand, vi ikke har set siden Noras Ark sejlede op af Christian Tines vej for 3.000 år siden og grundlagde Viby. Men vi kom igennem det, og kampen ender altså med en 3-1 sejr til FC Midtjylland. Husk, vi spiller i Superligaen i weekenden, når vi skal en tur til Viborg. Udebaneafsnittet derude er åben, så det er bare med at få fat i billetter. AGF's kvinder spiller hjemme på Sears Park fredag. Der håber vi også at se jer, hvis I har lyst til at komme ud og se fodbold i Kongelunden. Så tak for nu. Mit navn er Søren Højlund Carlsen, og tak fordi I kiggede med på denne transmission af vores reserveligakamp, præsenteret i samarbejde med Arbejdernes Landsbank. Ha' en rigtig god uge. Tak for nu.